Flåden flyver tilbage igen. Så er det hele overstået, Valentin. Jeg har været i forbindelse med lavets repræsentanter over hele imperiet. Ved meddelelse om, at slump er faldet, har de sidste grupper af de vidende sprængt sig selv i luften sammen med deres templer. Forfærdelig måde at ende på, men det kan vel næppe være anderledes. Ja, jeg tror simpelthen, vi er nået til del 6. Og der er desværre ikke, der er lige en lille smule tilbage af historien. Så det bliver sådan en lille del 6 her. Jeg vil læse det færdigt. Jeg har jo travlt med at læse, så det er ikke sådan lige altid, jeg ligesom kan følge med i historien. Jeg prøver at følge så godt med. Men det er svært for mig at læse alle de store bogstaver, og der er rigtig meget tekst i den her. Men lad os gøre historien færdig. Det har vi lige læst. Nu da enhver fare er væk, kan alt blive lige som i gamle dage. Købmandslavet, larvet, går som en strålende tid i møde. Takke være deres hjælp, Valentin, er tingene gået så hurtigt, at jeg har svært ved at tro det. De gør klogt, de ikke tro for meget på noget. Tror de virkelig, alt det bliver som før? Hvad mener de? Vi har nemlig også nogle nyheder. Under deres opkald har Linda været i kontakt med hovedstaden. Der er udbrudt revolution på Syrte. Fiskere, bønder og håndværkere angriber for øjeblikket paladset. Videnskabsmænd, der har holdt sig skjult i årevis, leder oprøret. På mange andre planeter er der også oprør. Det er især rettet mod det gamle kejserlige aristokrati. Sig mig, Elmia, hvorfor tror de, det var så let for de vidende at overtage magten i Eperet? Fordi det allerede var sygt, for mange fester, for meget rigdom på den ene side, for meget elendighed og uvidenhed på den anden side. Købmandslavet troede, det lavede revolution, men det er allerede blevet overhalet af sin egen succes. Det var frygten for de vidne, der beskyttede kejserdømmet ved at besejre dem, har I sluppet nye kræfter løs. Når alt kommer til alt, er det måske slet ikke så dårligt, ligegyldigt hvilket regime, der afløser det gamle. Så får de brug for dygtige folk. Hør, ved at springe i rumtiden, kan vi være på Syrte på et øjeblik, ikke? Jo, men... Godt. Hvad venter vi på? Og de springer simpelthen ind i rumtiden. Direkte til Syrte, tror jeg. Og materialiserer sig over Syrtes lufthavn, rumhavn, hvor der kæmpes på livet løs. Jeg er simpelthen på rumhavn, hvor der er oprør. Jeg tror, det er en af de rige der. Og det må være det store palads. Snart efter... Simpelthen ved det store palads. Disse fjolser er ikke bedre, end de var til at komme ind i paladset. Heldigvis har Elmer et par små idéer til at komme derind på en diskret måde. Det vil uden tvivl være en fordel at være blandt de første derinde, når der skal dannes en provisorisk regering og den slags, ikke? På gensyn, mine venner, og glem ikke, at når jeg kommer til magten, vil jeg være positiv over for handelsforbindelser mellem jorden og Syrte. Farvel, Elmia. Han er nu lidt kynisk, men sympatisk alligevel, siger Linda. Ham skal vi nok få at se igen.
Når vi afleverer vores rapport, vil jorden uden tvivl sende en delegation til Syrte. Men for øjeblikket kan vi vist ikke udrette mere her. Lad os komme ud til rumhavnen, så vi kan komme hjem til jorden igen. Og det er Elmir. Så møder de Elmir igen. Og jeg tror simpelthen, at de er på vej tilbage til jorden. Og slut. Og ligner altså indbindingscentralen. Ligner ret meget biblioteksbog. Står Hirtshals Bibliotek Rådhuset. 8830 Hirtshals. Og der står også skolebiblioteket på Bindslev Skole. Ja, det var Linda Vandetegn, Agent af Tid og Rum. Og der er 12 album, 11 og så et specialalbum. Og jeg vil selvfølgelig læse den her bagefter her, men det bliver ikke i dag. Det hedder Storbyen, der druknede, og det er nummer 7. Men den her er altså en af de helt gamle. Den koster 1 krone. Jeg tror, den er helt tilbage fra 70'erne. Ja, har tilhørt en Bjarne Arildsens i Herlev. Men jeg tror, der mangler sådan en side. Man kan ikke se datorerne. Ny dansk forlag, Kalifen og Kalifen. Jamen, den har jeg læst op, faktisk. Og B. Arildsen. Ja, den er rigtig gammel, den her. Den er fra 1970. Jeg tror simpelthen, det her er en af de originale for serieforlaget. Jeg tror simpelthen, det er en første udgave i Danmark. 1970, Storbyen, der druknede. Men ja, det ser vi på en anden gang. Men det var den her. De 1000 planeters imperium. Ja, jeg kan godt lide tegneserier. Jeg læste rigtig mange tegneserier som barn. Jeg simpelthen slæbte poser og taskeavis fra biblioteket. Hvor jeg boede både som i Roskilde og i Vordingborg, jeg boede som barn. Ja, jeg har altid læst. Jeg læste rigtig meget som barn, også og bøger og tegneserier rigtig meget, og bøger også. Jamen, det var den. Jeg vil simpelthen, så har jeg da lavet noget i dag. Klokken snart 2. Og jeg vil lægge det hen, men der er altså andre tegneserier, jeg har læst. De ligger her alle sammen her. Og læse de her to Isnogut. Den her, den onde Isnogut. Og Afrikanske Nætter. Har læst de her to her. Og en Splinter Company. Det tager faktisk længere tid, end man regner med. Det tager altså et par timer at læse ind, når man lige skal have pause. Men nu lægger jeg dem lige her. Og jeg vil læse den her i morgen. Jeg ikke i dag, jeg gider ikke mere. Jeg tager en af dagen højst. Men den har vi så til i morgen. Ja, jeg håber, at nogen, der vil bruge det her, synes, det var bare sådan lidt sjovt. Og nu vil jeg simpelthen uploade det her. Ja, den står på del 3 af 82, så ja. Tak for at se med, og jeg vil simpelthen stoppe videoen. Upload og cut.